Vi er her igen. Vi spiller en server i Minecraft på computer, og det er første gang, jeg har prøvet det. Eller jeg testede lidt i går og sådan noget. Og vi vil bare lige udvide den her mine lidt, som der han har lavet. Som der jeg også, hvis der er må for Markus, godt være med i. Ja. Nice. Okay, hvad skal jeg gøre? Hvad skal jeg TP mig til for at komme herhen? Du skal skrive skråstreg. Ja. Har du skrevet det? Ja. Og så skal du skrive set. S-E-T. Ja. Hov, vent lidt. Jeg skriver det med stort. Set, ja. Og der skal ikke være noget mellemrum. Skriv home. Home. Jamen, det her så også mit hjem, eller hvad? Ja, så kan du TP jer til. Prøv Homes. Okay. at skrive skråstreg home. Nå, okay, på den måde. Okay, det gør jeg lige. Se om Home, skråstreg home. Okay, 6 sekunder. Så skal jeg lige vente. Okay, nice. Okay. Og når du skal tilbage til start, så skal du skrive skråstreg spawn. Okay, jeg prøver lige at gøre det. Jeg fandt jern. Nå. Okay. Det er sådan noget, at man skal vente i de der 6 sekunder. Irriterende. Yep. Okay, så TP'er jeg mig lige til dig. Du kan bare skrive. Nå ja, jeg skrev lige TP home. Home, jeg kommer nu. Don't move. Jeg kan godt bare lide dig sådan, at der står don't move. Ja, du har. Ja, jeg står lige foran dig. Oh, fuck. Og jeg troede lige, du var en fremmed. Seriøst, du er. Bare lige bøfferne heroppe. Du gav mig nogle. Jeg har ikke. Nå, der. Hvor skal jeg lægge dem hen? Bare læg dem ind. Hvad kan man egentlig lave inde på den her server? Hov. Det er sådan en faction, så du kan gå sådan i krig, hvis du vil. Hvis du sådan... Hvorfor gør vi ikke det? Så fik jeg sådan 36,00 donation. Fik du det? Du skal Ja. det der 6.000 eller hvad det nu er. Ja. Og det er ikke dit, det er bare nogen, der har købt penge i det eller der. Nå. Jeg synes, jeg har fået noget nice, hvad det hedder, noget nice skin. Har du ikke en OP pickaxe, som jeg må låne? Hey, hvor er det en chance sted? Hvordan får man level? Det gør du i starten. Jeg har en big til. Jeg har en Okay, diamond pickaxe til dig. tak. Hvordan er det, man giver XP til hinanden? Vi har en ven. Han har en hel masse XP. Hvor meget XP har han? Han har XP døser, og han har over 64 stacks. Hey, havde du en diamond pickaxe? Ja, jeg har givet dig den. Jeg har ikke fået nogen. Nå, der. Hvad var den med? Vi optager cirka et kvarter. Jeg har lagt en Battlefield-video i dag med, hvad det hedder. Hvad er det nu, det hedder? Hey, får man XP af Redstone? Ja. Nå, okay. Der har jeg lagt en Battlefield-video i dag med min lillebror. Man kan bare ikke høre vores stemmer så godt. Fedt, jern. Det har jeg også fundet. Jeg skal nok lys. Er det ikke ordentligt at lave nogle egen fakler? Jo. Hvordan er det egentlig, at man... hvordan får man kul og sådan nogle ting? Finder man bare, hvad så med træ? Det kan du bare skaffe. Du skal ikke hakke det her. Der er noget. Du skal ikke hakke ind i den linje, jeg lige har lavet. Ja, okay.
Og det hedder nu mine, men okay. Ja, nej, det er ikke det, jeg mener. Ja. Du må ikke have det her i Nej. Jeg har bare lavet sådan en lille gang her, så du kan komme op herinde bagved. Laver du torches? Yep. Jeg laver det slet. Hvad for en level er du i? Ikke noget. Kom, Ja. I 2 sekunder. skal jeg vise dig. Jeg er level 8. Prøv at se at holde... du kan se det på mig. Jeg er level 8. Jeg kan sgu da ikke se det på dig, mand. Kan du se, synes du det? Kan du se, at jeg er level 1? Nej, der står ingenting over det. Der står jeg i level 1. Nej, stop, Tobias, du er det. Nej, det vidste jeg ikke. Jeg kunne ikke gøre for, at min pickaxe hakker så hurtigt. Hvorfor har du lavet sådan en? Markus. Hey Markus, jeg smider lige noget til dig. Jeg har ikke brug for stone. Nå. Der er alt for meget stone her. I forvejen. Hvorfor måtte jeg ikke hugge det over? Det er bare sådan en snydegang. Så kan man hoppe ind herover. Kom. Hold op, det var snydagtigt, det der. Ikke? Jeg sætter den lige væk, så der man ikke kan se den der. Sådan der. Kan du stadig høre mig? Ja. Okay. Kan du stadig høre mig? Ja, nej. Markus flytter dig ind i en nar. Er hvad? Nar. Det her. Jeg har noget, der gør ondt. Markus? Fejl. Det vil jeg gerne. Det bliver alle sammen. Hvad fanden laver du dernede? Jeg vil gerne have lidt æbler. Skal jeg bare lave torches for alt kullet? Ja. Hey, vent lige lidt. Nej, Markus. Jeg kan bruge X-ray her. Nå, okay, det har jeg ikke tænkt mig at bruge. Og jeg har installeret det, fordi sådan her, hvis det bliver helt mørkt, så kan jeg trykke på L, og så bliver det helt lyst op. Det er faktisk en af grundene til, at jeg kun bruger X-ray, så der det hele kan blive lyst op. Og hvis I synes, det er snyd eller sådan noget, og jeg bruger det aldrig, når der er optager. Jeg skulle bare lige se, om det virkede her. Jeg bruger det kun til at bruge lys. Og jeg bruger det nu. Markus, det bliver simpelthen så lys, så hvis du låser dig inde i 1000 glowstone. Fuck dig, Markus. undskyld. Okay, men jeg tror faktisk, vi skal til at stoppe. Nej. Jo. Ej, vi kan godt optage et kvarter mere eller sådan noget. Måske noget balfeed om lidt. Hvad? Måske kommer vi til at lave balfeed senere i dag. Prøv lige at tage lidt højere. Måske. Se, så kommer der sådan 2,25 donation. Det gider jeg sgu da ikke se på. Der er nogen, der har købt penge i spillet. For 2,25 kroner. Jeg er level 2. De skal bare købe. For rigtige penge, eller hvad? Ja. Fuck, hvor nederen. Tænk, de gider bruge deres penge på det. Og hvis I synes, jeg er en noob, hvis jeg siger det ikke er, så lad være med at se vores videoer. Ej, bare for sjov. I må gerne subscribe, hvis I godt kan lide nogle af de her videoer. Og bare se, hvis vi er dumme i chatten der. Ja, bare skriv en kommentar i chatten. Ej, jeg skal lige prøve at se, om der er nogen hen ved... Fremmed person. Hvad? Nej, der er en fremmed person herinde, Tobias. Nå. Jeg har kun 1,5 hjerte, Markus. Okay, altså. Jeg kommer nu. Fuck dig, Markus. For jeg mister liv. What? Jeg må drikke en Witcher bog. Giv mig lige min ting. Er du her? Ja, jeg står lige foran dig. Du bliver usynlig, når du kommer. Jeg står og hopper. Duf!
færdig. Stop. Du tog mine ting, jeg tog dine. Ej, undskyld Markus, jeg skal nok lægge dem et eller andet sted. Giv mig alt mit armor. Ja, rolig nu Markus. Du må ikke blive så sur. Hey, hvor er mit armor henne, og hvor er dit? Nå, det er dit der hoved. Har du købt det? Nej. Nå, men det havde jeg. Ah. Det er ikke mit. Ja, jeg skal have mit våben, Tobias. Og min pile. Tak. Og mit sværd, tak. Og mit armor, tak. Ja, slap nu af. Nej. Jamen, jeg har kun mit eget armor. Giv mig mit sværd. Jeg har givet dig det. Det er ikke det rigtige. Giv mig det. Nå, undskyld. Nå. Nu slår vi ikke hinanden mere, vel? Hey, ser egentlig ikke gyselig at se på? Du ligner bare en creeper. Duf! Ej, Markus, helt seriøst, lad være. Jeg havde gjort det bare én gang, mand. Jeg sagde bare lige duf. Yeah. Fuck dig, Markus, man, din lort. Jeg bliver snart sur på dig. Tobias. Giv mig mine ting. Giv mig mine OP-ting og mit armor. Bap. Shakalap. Shakadumma. Du må gerne skynde dig lidt. Hey, min pickaxe var ikke så meget smadret. Alakalumma. Shakafumma. Shakadumma. Shakalumma. Shakafumma. Depadumma. Havde jeg så mange ting? Ja. Nå. Hey, jeg vil også godt lige bede om min pickaxe. Det var faktisk min. Den skal ned i OP-kassen nu, Tobias. Og du får også lidt svær. Okay, vi lægger for svær ned i OP-ting, ikke? Læg det så ned. Okay. Hey, du har stadig dit sværd. Nej, jeg har ikke. Jo, du har. Jeg tager bare mit. Nej, jeg skal nok lægge det i. Jeg har lagt det i. Nej, du har ikke. Jo, jeg har. Nej. Jo. Ja. Jeg dræber dig lige. Ej, Du skal ikke slå mig ihjel, Markus. Du slår mig ikke ihjel. er du næsten død? Ja. Yeah. Okay, vi slutter fred, Tobias. Vi slutter fred. Okay, skal vi ikke gå i krig, Markus? Udenfor? Ja, udenfor. Jeg er sgu ikke en skid op armor. Hey, okay, har du noget jern overhovedet, som ikke er smeltet? Som vi lige hurtigt kan smelte? Jeg har noget, der er smeltet. Jamen, vi har jo ikke nok. Jeg har nok til mig selv. Jeg laver bare mit eget så, hvis du virkelig vil være så egoistisk. Og du skal ikke tage noget af mit jern. Dap, dap, dap. Her, jeg giver dig noget jern. Tak. Da. What the fuck? Lige pludselig så kom der bare 12 stykker jern ud af ovnen. Nå, det var dig, der gav mig det. Så forstår jeg bedre. Jeg mangler sko, bukser og sådan noget. Da. Markus, du venter lige, ikke? Du går ikke uden mig. Så bliver jeg sur. Markus, smid lige det jern, som du har til overskud til mig. Da. Okay, jeg laver lige nogle sko. Du kan godt tage en styrke. Og hvad skal jeg mere? Et par bukser. Jeg har alt det, jeg skal bruge. Jeg har klart. Vent lige, og så mangler jeg en hjelm. Da. Nej, så mangler jeg en... Nej, jeg har alt mit armor nu. Tobias, vi skal have guld. Guld hvad? Vi skal have guld, så vi kan få guldægger. Nå, okay. Hey, hvor mange æbler har du? Hvorfor spiser du ikke steak i stedet for? Jeg æder lige en steak.
Og jeg har helt glemt, at vi sidder op til. Nå, det var bare ærgerligt. Så skyder du bare ned i jorden. Hey Markus, lige 2 sekunder, jeg kan lige ud og se, hvor lang tid vi er optaget. Så! Okay, vi er optaget i et kvarter nu. Okay, vi kan godt optage lidt længere. Hvad fanden laver du mig, din lort? Okay, jeg skal jo skråstrej spawn. Ja. Spiller du ikke nogle gange selv inde på den her? Ja. Synes du ikke, det er kedeligt? Duff! Jeg skulle lige til at slå dig, det er jo godt, jeg ikke kunne nå dig. Jeg må bare lige nu. Hvor er du? Der er du. Hvorfor har du ikke diamond armor? Heller ikke. Fuck, du er noob. Nej, hallo. Min ven har lavet et nyt faction home. Et sted, ikke? Når vi kommer, så har vi fuldt enchanted diamant og armor. Okay, hvad skal vi herinde? Okay, hvor går vi i krig mod hinanden? Skal vi mod hinanden? Eller mod andre, hedder det. Ja, jeg tænker jo. Vi tager ham her. Hey, for at løbe hurtigt, ikke også? Skal man så ikke... Jeg har taget potion. Hvad for en potion har du taget? Nej, du har sgu da ikke taget nogen. Smid lige en potion til mig. Smid lige en poison til mig. Ham der, ja, vi lader som om vi timer med ham der. Lad som om vi timer med ham. Okay, fuck det. Så dræber vi ham. Det er i orden. Au, Markus, din luder. Det var meningen. Hey! Hey, jeg blev forgiftet. Er du blevet forgiftet? Ja! Jeg dør nu. Skynd dig drikke en helbredningspotion. Dræb ham. Hjælp det. Yep, det hjalp. Så er det købt penge igen, mand. Fuck de nederen. Det er forskelligt. Skrid nu din lort, mand. Hey, mister en liv, når der man bare gør sådan her? Nej, det gør han ikke. Jeg slår også på dig, for eksempel. Du mister heller ikke liv. Nu slår jeg på dig. Sorry, but you can PvP here. Nej, jeg gider ikke gå ud der, Tobias. Slet ikke. Herud. Tja, hvorfor ikke? Ah! Fuck, jeg er dum. Kommer du, Markus? Nej, jeg TP'er lige til dig. Nej, Tobias. Hun er hacker, hende der. Nej! Jeg dør nu, Markus. Jeg har brugt speed. Dør du? Nej. Ja, han har ikke fanget mig nu. Jeg har speed. Jeg TP'er lige til dig. Det er nej, for jeg skal skrive TPS. Jeg skal først skrive TPS. Og jeg er i gang med at flygte fra en galning. Og jeg har drukket en styrkepotion og alt. Hjælp, nu dør jeg. Fuck, hvor nede nu har jeg mistet alle vores ting. Er det okay med dig? Ja. Hvorfor? Vi har en anden faction. Vi har et faction home. Hvor er du, Markus? Fuck, du griner, Markus. Markus, jeg henter lige et OP-svær, okay? Nej, du må ikke tage et. Jo, sharpness 1. Okay, skal jeg til sharpness 1? Fuck, der er en, der har firespect i sit svær. Hey Markus, kan man egentlig ikke bare spawn ting til sig? Nej, der er en fuld hjernermor og en med diamant efter mig. Jeg prøver at se, om jeg kan gå rundt og finde nogle ting, som der er blevet slået ihjel med. Du bliver bag dig. Er du? Ja. Der. Ham her. Han har en diamantven med sig. Jo, jeg kommer, Tobias. Jeg giver ham et ordentligt slag med mit diamantsværd. Jeg lærer, du skal... Hvordan løber man egentlig hurtigt? Er det ikke bare at trykke 2 gange fremad? Men jeg har speed potion, det er derfor. Hey, har du en speed potion mere? Nej. Jeg tager lige meteoriten potion. Du får en helbredningspotion. Men hvad skal jeg bruge den til? Jeg har jo ikke noget armor.
Og så giver du mig bare tomme flasker, mand. Hey Markus, prøv at se her. Jeg brækker mig. Ej, ad. Fucking nederen, du har speed potion. Jeg kan sgu da ikke følge med dig, mand. Din lort. Den går ud om 51 sekunder. 51 sekunder, der er du for længe løbet fra mig. Nej, for jeg har ikke med. Duf! Nej, Markus. Lad være. One shot der. Der er faktisk lavet et headshot på dig. Hvorfor hedder du egentlig Grev Markus? Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle. Kan du lige gøre sådan, jeg kan TP til dig? Kom ind. Jeg kan lide. Så kommer du, så prøver du at nakke mig. Så slår jeg dig en gang. Jeg gjorde bare lige sådan, duf! Er du ved mig? Nej, jeg er ikke. Jeg skal jo først TP til dig. Er det ikke? Det kan jeg jo ikke. Markus, gør lige sådan, jeg kan TP til dig. Markus? Ja, har du skrevet det? Okay, jeg skriver det nu. Skråstreg TPM. Nej, Grev Markus. GREVMARCUS. Okay, er du klar? Ja. Det kan jeg ikke. Er det TPA? Ja. Nå. Hvem vandt på navnet Grev Markus? Niklas. Ja. Rammer du? Ja, der går 6 sekunder. Den spawner lige ved grøn. Dejligt, så kan jeg få noget at drikke. Hvor er det? Jeg er nede i brønden, Markus. Hej. Jeg elsker vand. Er du herovre? Jeg er sgu da ligeglad. Hey! Er der så kister derinde og sådan noget? Kan der være? For god nice. Der er fælder. Der Der er fælder. Ja, det kan jeg godt se. Kig på generatorerne. Er der noget i? Er du klar? En stor fælde, det der. Fuck, den er syg, den der. Kæft, mand. Hvad åbner jeg? Der er en crafting table, ikke? Jeg kræfter mig ikke andet. Der er sgu da en sti her. Hvad fuck laver du? Hvem prøver at komme ned? Det er fucking dumt. Ja, jeg har fundet en sti ned her, Markus. Ja, jeg er kommet ned under. Er der ikke nogen kister, mand? Fuck, hvor nederen. Den her, ikke, det er virkelig nederen. Der er ikke en skid. Jeg ved godt, at det var nogen, der bare prøvede at lave en kæmpe fælde. Den her. Det her hus her. Jeg vil op. Ah! Au, jeg sad fast. Kommer du, Markus? Nej, vi skal bare prøve at gå igennem de der 2 fælder. Bare for at være dumme. Okay, jeg går igennem nu. Er du klar? Jeg lægger lige alle mine ting. Fuck, hvor kommer man hen? Jeg prøver lige at blive skubbet. Au! Au! Det er jo sgu da ondt. Au! Nu er jeg fanget. Tobias, jeg er fanget. Tobias, hjælp mig. Markus, skal jeg gøre mig i game mode 1? Nej, det kan man ikke. Tobias, lige stræk i håndtaget. Jeg er fanget. Okay, Markus, men det kan jeg ikke. Jeg kan jo ikke finde vej. Jamen, er du over ved huset? Nej, jeg er ikke død. Så TP til mig. TP til dig. Nej, lad være. Please, jeg er fanget. TPA til mig, Markus. Nej, jeg kan jo bare skrive spawn. Ja, hvorfor gør du ikke det? Jeg skriver lige spawn så. Jeg tror, vi skal til at slutte af nu. Hvorfor? Jeg er fanget i et hul, Tobias, så jeg kan ikke komme op. Jamen, hvorfor skal du ikke bare TP spawn? Det har jeg gjort. Hej. Nå, hej Markus. Okay. Okay, vi stopper nu, okay? Ja, men vi hopper lige herud, ikke? Ja. 3, 2, 1 nu. Der er en, der får 10 med mig. Den her vej, vi skal ud og finde. Hey! Markus, vi dræber ham!
Det er en pige. Hun hader mig. Hun er hacker. Hvordan kan hun have så meget liv? Hun er hacker. Skynd dig at skrive TB spawn. Jeg holder hende væk, Markus. Skynd dig at skrive TB spawn. Hun er hacker. Ja. Markus, skynd dig at skrive TB spawn. Jeg fik hende. Nej, jeg var der også. Men hvorfor skrev du ikke TB spawn, imens jeg holdt hende væk? Hvorfor? Ja, så da du reddede alle dine ting. Løb! Jeg har ikke nogen ting på mig. Nå, jeg er ikke. Løb, Markus! Hjælp! Hjælp! Jeg er ligeglad med hende. Au! Hun er noob, Tobias lærerne. Noobie. Noobs. Man, du er noob. Din noob. Au! Hende der fra før er i level 40. Hun er også efter mig. Det er 2 mod 1. Hvordan er man staver til dit navn? Jo, M-A-S. Nå ja. Tobias, du kan ikke bare hoppe ud det der sted, hvor vi hoppede ud før. Så står jeg ude Jamen, for. jeg kommer nu. Jeg er i gang med at løbe fra en. Please hjælp mig. Skynd dig at TB spawn. Eller spawn. Skynd dig at gøre det, Markus. Jeg kan se dig. Skynd dig at TB spawn. Eller spawn. Jeg har 2 efter mig. Hej. Ja, jeg bare skriver spawn. Gider jeg ikke. Jeg døde, Tobias. Døde du? Nej. Men jeg har 3 liv, og når hun slår mig, så kan jeg ikke tage storm. Okay, jeg ligger... Jeg dør. Jamen, mister du så alle dine ting? Ja, nej, hun... Har du ikke et diamantsvær? Nej, Hvor fanden har du ikke det? jeg lagde det i min PvE. Ja, vi har boet der, hvor alle de onde er. Tobias, hvor er du? Stop nu, Tobias. Det er Markus. Skal ud her. Er den med i kisten? Nej, der er ikke. Jeg har ikke det, altså. Kom, Tobias, nu hopper vi ud og være dumme. Ja, der er en med diamant, jeg må hjælpe. Der er en, der har lidt diamantrust. Hjælp! Der er en, der har sådan en, jeg ved ikke, hvad det hedder. Sådan en, der skubber en væk. Hende der. Ja. Jeg er i team med hende. Hey, team, mand. Team. Tobias, skal vi? Ja. 3, 2, 1. Nu! Er hun ikke hackeren her? Nej. Løb for ham der. Nej, hun må ikke fange ham. Jeg løber, Tobias. Okay, farvel. Okay, jeg tror, vi skal til at stoppe nu. Okay. Okay. Vi ses. Hej. Nu er vi optaget en halv time. Farvel, siger... Eller hvad man nu siger. Hej. Nej, et sluk. Okay. Hvorfor ikke? Og vent. Nej, Markus. Jeg stopper nu. Hej. Hej.